Ja, jeg havde... Du har kun valgt Pink, fordi jeg har valgt Pink. Ja, for jeg vil være lige så sej som dig, Cooper. Nej, det... selvfølgelig ikke. Jo. Massive Epic Jump 2. Jeg ligger nummer 2. Jeg synes, mit kamera hopper så sødt. Nej, jeg ligger nummer 1. Okay, lort start. Det er også lige meget. Men det, han skal bare dø. Den der. Han døde ikke rigtig. Jeg synes ikke, jeg forstår ikke rigtig folk, der skubber i starten, fordi den er alligevel bare med, at man græder. Nå, nu er jeg tilbage. Ja, også det, men man græder. Altså, jeg græder hver gang, der er nogen, der kører ind i mig. You cry every time? I agree every time. Jeg forstår ikke, er det her bare et normalt race? Nej, det er også sådan et epic jump, der kommer ind. Det kan jeg da se der. Den rendede bare ikke særlig hurtigt. Det er sådan rimelig meget det sidste på det her map. Ej, det kunne have været grineren at skubbe til dig der egentlig. Wow. Jeg dør nu. Ja, det gør jeg ikke. I didn't eat her. Finish second. Det var faktisk meget sjovt. I'm dirt. Are you dirt? I'm dirt. Ja, jeg blev tredje. Massive mega jump 4. Okay, vi sprang 3 over. Det var lort. Åbenbart. Jeg sidder sådan rigtig og rocker mig ind i min bil. Ej, vores biler er lille, ikke? De er sgu da purple. Pink. Vi får altid sådan nogle lorte starter, så kommer ham der Rape face. I stedet for brace face, kan du ikke huske det? Jo, fint jeg får. Bare drop den. Du ligger nummer 122, lad nu være! Mig? Ja. Kan man få nok fart på her? Jeg tror ikke man skal have meget fart på. Det tror jeg, Kova. Det tænker jeg lidt, du har ret i. Jeg ved ikke lige, hvad pointen er. Kan man køre på bunden af havet? Nej, man kan ikke. Jeg prøvede også. Jeg er vist ikke den eneste, der har fået en genial idé. Nå, køre udenom. Du er så dum. Jeg er sgu da bare en, der prøver at følge mappen, altså. Jeg tror bare ikke, det er meningen. Nej, det kan godt være. Det er swagger. Jeg gider det, Kowalski. Jeg tror det ikke. Hvad er pointen med sådan en mega ramp, hvis der er... Det er bare en, der har lavet et map, og så er det gået for ham. Hey, jeg har da egentlig været lort til at lave et map. Ah, shit, mand. Jeg kunne have klaret... Jeg kunne have blevet nummer 1. Du blev nummer 1. Jeg bliver nummer 1. Jeg bliver nummer 1. Nej! Blev nummer 1? 2. Nej! Så vi crashede sammen til sidst, og jeg var så langt foran. Ah. Hvordan kommer man derind? Nuffy. Du skal køre rundt, og du skal køre lidt ud i havet. Jeg kunne have gjort det der meget nemmere, mand. Fuck, hvor er det irriterende. Sådan kunne man også gøre. Ja, men jeg klarede den ikke. Det er meget sjovere at spille mod dig alene, fordi så ved jeg, at jeg har en chance for at vinde. Har du det heller ikke? Jeg har da vundet flere race end dig. Ej. Jeg sidder bare rigtig og rocker med hovedet. Jeg synes, det er det fedeste. Det første checkpoint er jo mega langt væk. Undbækkova. Jeg tænker, vi bare kører skrot over, Nuffy. Jamen, det gad du da i hvert fald ikke at gøre. Jo, fordi vi skulle fucking den anden vej, din hund. Og du kører ind mod mig, så du skal bare shuf, altså. Fucking nar. Men jeg tror, vi kører den forkerte vej alle sammen, så jeg tror slet ikke, at du skal... Det blive. Tror jeg ikke, I gør, nej. Wow, det var lidt fjollet, faktisk. Ja, at vi alle sammen kørte den der vej? Ja. Ja, jeg prøvede også at tage den der vej der, men folk, de var idioter. Men er du også en idiot? Jeg bliver nummer 2 lige nu. Nej, jeg kom til at starte forfra! Hvorfor? Jeg troede, vi lige ved at køre igennem checkpoint.
Du er lort. Ja, ja. Men kommer der ikke et eller andet sådan, så der kommer samling på tropperne? Nej. The most extreme races, det var den her map er i flertal. Det her det er en meget mærkeligt map. Jeg tror aldrig, jeg har spillet så mærkeligt map. Er det mærkeligt? Det er sådan lidt, der er kun to checkpoints. Ej, der er nok flere, ikke? Men der er meget så langt igennem snapperen. Jamen, hvorfor så altså, det første checkpoint er jo absurd langt væk. Hvis man laver sådan en fejl som dig, så er man idiot. Jo, og jo. Så er man fucked. Men det vidste man jo, jeg var. Så, altså. Skal jeg sikkert et eller andet. Og man skulle køre 5 omgange. Nej. Jo, det var fordi den var den sidste, så tænkte jeg, så tager jeg bare 5. Jamen, der er, jeg kan se, at vi kun kører 1 omgang. Nej. Jo. Nej. Ved du, hvordan man kan se det? Nej. Jo, ned i hjørnet. Så ville det stå current lap, hvis det var mere end 1. Ja, præcis, god. Ja, der står ikke current lap, der står. Nej, præcis, god. Mongol, altså. Ja, præcis. I was sitting a little bit smooth fast. Jeg ligger nummer 2 nu, fuck den. Jeg taber på den her. Jeg ved ikke, hvad skal du blive for at vinde over mig? Hvad? Hvad skal du blive for at vinde over mig? Jeg skal blive nummer minimum 2, og du skal ikke finish, tror jeg. Så det heldige er Danish. Have you ever been in Finnish land? Nej. Har du? En gang. Det er ekstremt kedeligt, man kører bare hele Peru rundt, altså. Wow, jeg bliver overhalet af Nemesis. Men hvorfor kører hun ind i mig, i stedet for bare at køre ordentligt, altså, Majung? Nej, altså, der er ikke nogen grund til det, hun kunne bare overhale mig. Jeg kunne godt bruge en slipstream, men så er det jo fordi, så kommer hun jo længere foran, hvis hun kører derad. Ja, men hvis det var, hun ikke spildte energi på mig, så havde hun faktisk overhalet nummer 1 også. Måske ser hun sig selv som en 2'er i det her løb. Det er jo meget retfærdigt, det er jo selverkendelsen. Du har måske altså allerede kendt, at du er lort. Det har jeg. Det ser jeg i hvert fald ikke særlig godt ud lige nu. Og nu ligger de og bryder om hinanden, ikke? Ikke? Så eksploderer dem lige eller sådan noget. Så nu ligger jeg nummer 2, og Nemesis ligger nummer 1. Ej, jeg ville gerne have været med op i det der trekantsdrama. Jamen, så havde det været et firkantsdrama. Og det havde været lækre. Har du på fornemmeren, I er tæt på mål? Nej, det er vi ikke. Nu håber jeg ikke, du kommer i mål i hvert fald. Nemesis er en idiot. Hun tager os begge to ud. Eller han. Jeg tror, det er en han. Vi vil ikke tabe til en pige. Nej, det ville være pinligt. Nej. Det ville være pigeligt. Pigerligt. Hvad er dit problem? Seriøst! Åh, jeg kigger lige, om der er nogen bag mig. Det er der ikke. Og hvad er hendes problem, altså? Virkelig, det er til at få lange løg af. Øj, så er de lange. Hey, jeg tror, jeg vil indhente jer. Det skulle ikke undre mig, vi har fandme bare ligget og brudt. Jeg ved ikke, hvor meget slipstream der er, men lige nu føler jeg, altså, jeg ligger i en rigtig, rigtig slipvind. Ja, det er mig, undskyld. Jeg slippede en vind. Det var slap, men jeg ved det godt. Det ved ikke, hvad de altså, I er på mit kort nu. Før var I sådan helt ude af det. Jamen, du er også kommet tættere på. Jeg er meget tættere på! Ja, du henter os. Jeg tror, du kommer ind og ligger sådan lige i røven af os. Han kører fra side til side! Han kører frem! Han kører ind i et checkpoint! Han kører op! Han kører hen! Han kører ind i en væg! Han bliver overhældet! Han tilter! For det her lort! Nuffi? Ja? NEJ! NEJ, det gør du ikke! Jeg har kæmpet Kova. Det synes jeg faktisk er tarvligt. Og lige give mig lidt credit her. Jeg har kæmpet mig op. Og så kører du bare ind i mig. Jeg kører ikke engang ind i dig. Jeg bliver decideret stresset over det her. Jeg er virkelig ked af det. Hvorfor? Fordi jeg lød nummer 1. Og så mødte jeg Nemesis. Er der en grund til, at det er navnet? Ja. Ej, jeg er ked af, at jeg blev nødt til at gøre det nu. Det er jeg fandme også. Kan du tilgive mig? Nej. Jeg ved, du gør det for mig. Det her skarpe sving. Jeg fuckede det op. Ja, du fuckede det op selv. Det gør jeg også. Det gør du også. Fuck. Jo. Det er langt mere spændende, end jeg troede, det ville blive.
Jamen, det er, jeg kan faktisk godt lide sådan nogle her løb. Hvor det bare handler om at give den, om at kunne trykke speederen mest i bund, det er lige mig. Jeg sidder og fucking har sat tape på min knap. Det har jeg ikke nogen med. Nej, jeg røg af! Når vi skal tilbage til udgangspunktet. Jeg røg af banen, jeg skulle have bremset. Og nu røg jeg af banen igen. Nej, jeg bliver nummer 3. Er I mål? Nej, ikke endnu. For helvede, jeg var lige røven af dig. Jeg er virkelig ked af det, Andreas. Jeg er virkelig ekstremt ked af min opførsel. Jeg håber, du kan tilgive mig. Jeg vil gerne sige tak, fordi I har set med. Jeg håber, I har nydt den her video, og I er mere end velkommen til at smide et like, eventuelt en kommentar, hvis I har forslag til andre ting, vi skal spille inden for GTA'ens verden. Men tak, fordi I har set med. Vi ses. Hej hej.